i dansk politik. Jeg hedder Tobias Græs, og jeg er Socialdemokraternes folketingskandidat i Vejle Nordkreds. Jeg kæmper især for 2 ting. For uddannelse og for sundhed. Vi skal have gratis voksenuddannelse, og vi skal sørge for, at alle danske skolebørn får mindst et sundt måltid hver dag i folkeskolen. Voksenuddannelse, det er ikke nogen luksus. Det er en nødvendighed, og derfor bør det også være et samfundsgode. Og sund kost i folkeskolen, det lærer vores børn bedre af. Det viser et forsøg fra Vejle. Hvis du bakker op om de 2 prioriteringer, kan du stemme personligt på mig i hele den nye Sydjyllands Storkreds. Lad os sammen gøre det forbi med Foghs falske melodi.